den beskrevet det her med, hvad er en god kvinde. Og der står en hel masse forskellige ting. Der står nogle hovedpunkter, som jeg har taget ud fra den. Det er, at det er en, der har visdom, en, som planlægger for fremtiden, en, som er gavmild til både fattige og generelt, en, som inspirerer tillid, og det var noget, vi var inde på tidligere, en, der inspirerer tillid hos sin mand. Der står også beskrevet, at det er en, som er forberedt til fremtiden, sådan potentielle mørkere tider. Der står beskrevet det her med, at hun er ikke bange for fremtiden, fordi hun allerede er forberedt for den. Og så det her med proaktivitet, ikke dovenskab. Så står der også noget med, at hun er stærk, men altså selvfølgelig ikke over, altså det er jo ikke en forventning, at hun går ud og klarer bjørnen. Det er jo mandens opgave.